Ja, den bedste danser. Jeg har altid danset. Min bedstefar, han sagde engang til mig og min bror, kom ind og spis. Men jeg kom ikke ind. Så min mor, hun sagde til ham, han kan danse solen sort. Solen sort, sagde han. Min store drøm er at komme til udlandet. Jeg vil få med mere specifikt, vil jeg gerne danse i den hold.